Hvad er det så, vi ser herude i billedet? Vej ind i et eller andet. På det høje græs. Vi filmer kun de gode. Vildt mange åkander her. Det er da lige meget, det er ikke bare en blomst, det er en fin blomst. Hallo I to. Hvad laver I to? Prøv lige at vente op. Prøv lige at vente op. God! Hvor er det fint. Sådan lyder de sgu da ikke. Hold kæft, mand. Hej. Lav lige den der. Ding, så jeg bare heldigvis prikket det ikke ud igennem, vel? Men han skulle indopereres dagen, altså vi tog på skadestuen med ham, så skulle han indopereres. Og han har sat rabat på alle sine planter. Så kan du bruge den der fod dernede, så du pusher på. Niklas, Hallo, Rumme. Jeg har en storebror, ikke? Jo, Jonas. Ja, så er Jonas. Jonas, det lillebror. Ja, så er Niklas den store af dem. Han spillede ved mod, ikke? Så hver gang de kom ind, så kørte han sådan med sin handske, når han kørte dækket målet, mand. Så råbte jeg også bare til ham, hvad fanden laver du? Så jeg sådan, du kan jo bare købe nogle nye, hvis de bliver banket ud. Hvad med piv? Stopper du det, Simon? Stopper du. Du lærer det. Hallo, jeg vil gerne have en melon. Tag en melon. En melon. Andre, der skal have en vandmelon. Vil I have en vandmelon? Det har jeg sagt ja til, i stedet for at tage på arbejde. Hvad? Er det? 3 uger var det i træk. Skulle du have en? Hej! Men det er okay, det lønner jo meget godt. Hvor gerne du der? Ja, gut. Det er optager eller ser? Er du givet i Hvad? stille? Det er optager eller ser? Jeg optager bare lidt. Ej, hvor er jeg glad for min iPad. TV, den bliver brugt her meget, også på arbejde. Og det var godt. Det var godt. Nej, hun er også glad for det. Den her vandmelon, ikke? Er det en telefon? Nej, Hvad for det? det er ikke et telefon. Det er et kamera. Det er en dame. Eller det er ikke et kamera, det er et videokamera. Se så, har en bil. Det er meget fedt. Det giver en lammer, det der. Det er fordi, så kan jeg tage filme dig, når du er til kamp, det der. Ja. På sådan en ny telefon. Smartphone. Mm. Jeg er meget glad for. Ja, den er Ja, meget. der kan jeg også lide. Er det svært, ikke? Hvad du har dernede så? Prøv at tage den der op, du har fundet. Hvad er det, du har fundet? Du ved ikke, hvad det er. Det er løgn. Hvad er det? En blomst. Hvad er for en blomst? Må jeg se den? Ej, hvor den er flot. Din åkan. Jo. Kigger du der? Nej, vi ses ikke, du. Ja, det er en skide vandmeloner. Det er en dårlig skole.
Ej, det er så hyggeligt. Ja, det er smart. Det er smart og parat. Er der noget vand et eller andet sted? Skal du drikke den her? Simon rykker sig, så rykker jeg på. Her så, og den kan du sætte på, når du er færdig. Det kan jeg sætte på. Ja. Sådan her. Åh, der er et blad. Slap af, højt blad. Skal du sidde og rotere? Hvad? Stine, hun kan have en båd, hvor hun kan sidde i sådan en lille sofa, der er i. En gondol. Stå over søen. Så måske hun så også skulle have sådan en, der kunne føre båden, så du også kunne ligge ned i den. Så du kunne ligge sammen ned i den. Det kunne da godt være. Bare rolig, skat. Den her film der er rigtig god, når jeg har fået redigeret den og sat den sammen og alt det der. Ja. Hold da kæft. Så kommer Knud sådan til lægen, og så tager han en af det der tjak. Hvad? Det kommer lidt an på, hvordan den her tur ender. Hvem er fødeboet? Det må være dig, Sarah. Ej, hvor er det bare meget vådt det her, hvor jeg sidder. Sådan på den måde, der er sådan liggende sejlads. Ej, prøv at se, der er sådan en slange oppe i den der blok. Det er vist bare en, det er vist ikke helt en slange. Men det er altid rart, at du siger sådan noget midt ude på vandet, at der er slanger i den. Jeg ved. Nu har du fået nok af båden. Hey, skære. Hallo. Aldrig. Det er meget langt væk, du har været hele tiden, synes jeg. Det er meget sjældent, vi er så langt væk fra hinanden. Det er ligesom at være til ishockeykamp, det her, altså. Klokken, den er... Jeg tror, den er 1:15 eller sådan noget. Jeg kigger lige. Den er 1:08. Skal du sidde og sejle? Så filmer jeg nemlig lidt. Så er vi på vejen igen. Bare vent og se, når jeg har lavet film, så lægger jeg den ind på Facebook. Så kan man se den. Så kan jeg også se den. Ja, nemlig. Ja, man kan også se dig. Ja, det kan man. Så kan man skrive, at du er med i filmen.